Historien den viser, at mænd og kvinder til alle tider har undertrykt sig selv og hinanden og brugt hinanden forkert. Det er rigtig godt beskrevet i skabelsesberetningen, historien om Adam og Eva, hvor Adam får at vide, at han er verdens hersker og kan gøre, hvad han vil, og Eva får at vide, at hun bare er mandens ribben og ingenting betyder. De belastninger, de ligger op, det skaber en masse ballade stadigvæk, og vi er stadigvæk langt inde i de misforståelser. De skaber en masse problemer for hver enkelt menneske og for vores forhold til hinanden kønnene imellem. Men åbenheden den breder sig. Vi er begyndt at forstå, og det foregår faktisk også på verdensplan, at vi må have noget ligeværd mellem kønnene, og at det kan bruges til noget fornuftigt, og det faktisk er det, der er meningen, at de to sider skal arbejde sammen. Når maskulin og feminin begynder at arbejde sammen, så begynder man at tage sig af, hvordan man har det, og man begynder at interessere sig for, hvordan man forholder sig til, og hvordan man handler ud fra de følelser, man er inde i. Man begynder at kan bruge sine erfaringer positivt, og man begynder at kan få idéer til, hvad man kan gøre ved det, positive idéer til, hvad man kan gøre ved det, og hvordan man kan komme videre uden at slås med så meget med sig selv. Og man finder ud af, at den eneste begrænsning, der egentlig er, det er den, vi sætter for os selv med det mørke hoved.